Kan man se det, der står sådan? Nu kan man. Godt. Så er det bare sagt. Ja, når både George Bush og Messi og Sarah Palin kan tage den her ALS Ice Bucket Challenge, så kan jeg selvfølgelig også. Når jeg så har taget den, så udfordrer jeg mine to bedste venner, selvfølgelig Kim Randum Larsen og Lars Martin Eriksen, min kære søster Karina Kjærulff og den gamle brøndbehelt Frank Pæne. Take it away, Anders. Åh, stop!